Når du ser tilbage, var det så bedre, at hun vandt det? Det har jeg selvfølgelig spurgt mig selv om et par gange, og nu vil jeg sige, ja, det tror jeg faktisk, det var. Det, som Socialdemokratiet havde brug for efter den lange periode, hvor vi har haft fire meget centrale personer, der fyldte rigtig meget i Socialdemokratiet med Poul Nyrup og Svend Auken og Rit Bjerregaard og Mogens Lykketoft, så var der en efterspørgsel om noget, der kom helt udefra og ikke var en del af det gamle. Og det tror jeg faktisk var godt for Socialdemokratiet, at Helle Thorning, hun vandt. Så hvad har hun kunnet, hvad har hendes fordele så været i forhold til din, for eksempel? Jamen det var, at hun kunne samle partiet. Jeg valgte jo at forlade politik i nogle år og var ude i erhvervslivet. Det har jeg også sagt undervejs i kampagnen, at der skulle ikke være nogen fløjkamp, når jeg var færdig med det her. Så skulle Helle have mulighed for at kunne samle partiet. Hun skulle have et fuldt lederskab af Socialdemokratiet, og det har hun haft, og hun har samlet partiet, og vi står rigtig stærkt i dag. Hvordan synes du, det hele ser ud i dag? Jeg synes, det ser rigtig godt ud. Der er jo mange, der i dag sådan jagter politik som gennem House of Cards og sådan noget, hvor det er sådan et magtspil det hele. Men jeg synes, vores historie viser, at sådan er det ikke i Socialdemokratiet i Danmark, sådan er det ikke i dansk politik. Man kan godt have et internt valg og bagefter være rigtig gode kolleger og bygge rigtig meget op sammen. Og i dag, hvor jeg er overborgmester, Helle er statsminister, der har vi et fantastisk godt samarbejde, og hun skaber rigtig mange muligheder for, at vi i København kan gøre København til en endnu bedre by.